Og det var på et tidspunkt, hvor jeg havde kronisk ondt i maven. Jeg havde blod i min afføring. Jeg var overvægtig, og jeg havde det, altså, det giver sig selv ikke super godt, hverken psykisk eller fysisk. Ikke? Først og fremmest tror jeg, en vigtig præmis er at forstå, at jeg vil fejle. Og ligegyldigt hvor klog jeg bliver, så kommer jeg til at fejle igen. Men nogle gange sidder du bare der alene med alle dine oplevelser. Din familie forstår det ikke. Dine venner forstår det ikke. Der er ingen, der fatter en skid af, hvad der sker. Og du føler dig bare lidt alene i verden, ikke? Iværksætteri er et fyrtårn for dem, der tør drømme stort. Fra tech-geniet til den lokale håndværker. Vi er dem, der tænder gnisten, skubber grænser og får idéer til at leve. Men midt i ambitionerne glemmer vi ofte at stille det vigtigste spørgsmål. Hvordan har iværksætteren det? Jeg hedder Kat. Jeg har bygget en virksomhed for bunden og solgt den. Jeg har ADHD, imposter syndrom og stadig et håb om at finde balancen. I denne podcast inviterer jeg dig med ind i et fællesskab, hvor vi sammen udforsker og udfordrer den nyeste forskning om iværksætteres mentale sundhed. I 5 afsnit udforsker vi de mentale sider i iværksætterlivet gennem ægte og ærlige samtaler med fagfolk og founders. Sund kapital handler ikke om at skrue ned for dine drømme, men om at kunne forfølge dem, uden at miste dig selv. Velkommen til Sund Kapital. Der er mange, der tror, at det er de lange arbejdstimer, der gør, at man som iværksætter kan føle sig lidt udbrændt og kan føle, at man har et stort ansvar. Men den her rapport, som jo kommer fra SDU, som hele projektet tager udgangspunkt i, siger jo faktisk, at det sjældent er noget, der kan måles i arbejdstimer, som er det, der gør, at en iværksætter føler sig presset. Og det skal vi tale lidt om i dag, det her usynlige pres. Og til det, så har jeg inviteret 2 gæster. Den ene er Martin Thorborg, direktør i Visma Deneo, serieiværksætter, investor og en markant stemme i dansk erhvervsliv. Du er en erfaren herre, du har prøvet det hele. Både succeserne, nedturene, opjusteringerne, det hele. Og så er du endda også kendt for at sige det med en meget ærlig stemme. Så det glæder vi os til. Hjalte, du er også med i dag, og du er co-founder af Plug-in Heat Club, og også co-founder af Soundbox, men nu med fuld fokus på Plug-in Heat Club. Og det er jo noget, du har skabt faktisk som et resultat af den rejse, iværksætterrejse, du har været på. Og jeg synes personligt, du repræsenterer sådan lidt det her mere moderne blik på iværksætteri omkring, at mental sundhed og fokus på det faktisk ikke er en svaghed, men en styrke. Og det synes jeg i hvert fald er noget, jeg har lært rigtig meget igennem både dig og Plug-in. Så jeg synes, det bliver spændende at høre ligesom jeres 2 perspektiver. Så jeg vil bare sige velkommen til Sund Kapital, afsnit 3, iværksætterens konstante mentale ansvar. Tak. Martin, nu er du jo, må jeg godt kalde dig, en garvet Ja, det må jeg godt. i gamet. Og det her med det mentale ansvar, det kan også nogle gange lyde lidt som sådan en floskel på en eller anden måde, fordi det er der jo bare. Men hvad er dine tanker på de her sådan usynlige tanker, eller det usynlige ansvar? Jamen, jeg tror, det der meget ofte adskiller iværksættere og lønmodtagere, det er, at de fleste lønmodtagere har fri, når de er fri. De har ferie, når de er ferie. Og kan ligesom sige, jamen, jeg har 3 ugers ferie, så må de andre på kontoret tage sig af det, eller nu er klokken 14 eller 15, eller hvad ved jeg. Nu er der andre, der må tage sig af det. Som iværksætter har du aldrig rigtig fri. Du har ikke, som lønmodtager, der kan du vende dig rundt, og så står der en chef omme bagved, du kan klage til, eller sige, jeg gider ikke. Men som iværksætter, der kigger du rundt og opdager, at der er en kold mur. Og der er ikke nogen bag dig. Der er ikke nogen, der løfter dig. Der er ikke nogen, der takker dig. Der er ikke nogen, der kan gøre noget som helst. Du står mutters alene med alle ting, og det betyder, at du har aldrig nogensinde fri. Hverken ferie eller om natten eller andet. Telefonen kan ringe døgnet rundt. Ting kan ske døgnet rundt, og hver gang, at der er en eller anden form for kontakt, jamen så er det dig, bar og øjne, der sidder oppe ad muren og skal klare det. Og det er der helt sikkert nogle mennesker, som tager skade af. Og det er jo netop det der med, som du siger, man aldrig har fri. Mm. Det kender du jo også til, Hjalte, og det har vi så haft mange snakker omkring det der med, sådan, man har jo behov for, alle mennesker har vel behov for at kunne slukke lidt for alle de der tanker. Hvad gør du? Eller kan du slukke? Nogle gange. I nogle perioder lettere end andre. Det kunne jeg snakke lang tid om. Ja,
Og jeg tror også, at noget af det, der faktisk er med det der usynlige ansvar, det er, at man som iværksætter, netop fordi man føler, at man har ansvaret for alt og alle på sine skuldre, så føler man også, at hvis man slukker, hvad sker der så? Dør baby. Dør virksomheden så, ikke? Så den der, man kan godt sådan køre sig selv op til, at man har et større ansvar måske nogle gange, end man reelt har. Og tro, at det med at sætte sig og blive ved med at arbejde, er løsningen versus for eksempel at trække stikket og tage i sauna nogle gange. Det sagde du til mig engang. Prøv at trække vejret. Prøv at trække stikket. Så det er også sådan, i plug-in, hvorfor var det, at du startede lige præcis plug-in? Jamen, jeg synes jo, den her analogi med at trække stikket er spændende og sjov, fordi den er på et måde rigtig, at man trækker stikket, men på en anden måde sætter du også stikket til. Og det er derfor, det hedder plug-in og ikke plug-out. Ja, fordi vi har det, der hedder flow-stadiet, som vi kan måle, er et tankeløst stadie, hvor vi har en højere kreativitet. Det vil sige, at vi er bedre til at løse problemer. Iværksætteri handler jo i stor grad om at se løsninger, andre ikke ser. Hvis alle så løsningen, ligesom en iværksætter så den, så vil der være rigtig meget innovation, rigtig hurtigt. Og det vil sige, at du træder ind i et flow-stadie, hvor at du er bedre til at løse problemer, andre ikke kan løse. Og det bliver du betalt for via equity og leverage, og bygger den her produkt op, som løser et meget komplekst problem. Jeg synes, det er et rigtig godt eksempel. Et meget simpelt, men komplekst problem, som bliver løst via noget, der er nogen, der har troet på, de kunne løse smartere. Og når de har løst det her, så har du et lille frø, som kan blive vokset ind til en gigantisk virksomhed. Men kun hvis du er i flow-stadiet og bliver ved med at løse problemer og gardere det her frø imod orkaner og alt muligt. Og det kræver, at du er fucking tuned in. Du er plugged in. Du er locked in på at altid beskytte det her frø. Fordi der skal ikke særlig meget til. Der skal bare en, der lige kommer med en skovl, og kaster det over en skraldespand. Og så har du ikke den løsning længere. Ellers så skal du starte forfra i hvert fald. Og det er ret uoverskueligt at starte forfra, hvis du har brugt 10 år på noget. Og hvis du desuden også skylder en bank eller nogle investorer en masse penge. Ja, det er så det er sådan, men du er virkelig inde på noget rigtigt. Fordi... Så for mig handler det om at tune ind og logge ind og fokusere og tage skyklapper på og ikke se andet end løsningen. Og det er det, mental sundhed for mig handler om i iværksætteri. Det er altid at se løsninger. Altid at være positiv. Altid at rejse sig op. Igen og igen og igen. Og have et så stærkt purpose, at det er ligegyldigt med udfordringer. Fordi du gør det ikke på grund af pengene kun. Du gør det ikke kun på grund af anerkendelsen. Du gør det, fordi du tror på, at verden har brug for det her. Og derfor er du villig til at æde lort. Og så er du faktisk ret stærk, ret sund i dit hoved, fordi du er ligeglad med, hvad folk siger. Du er ligeglad med problemer. Og det er det vil sige at plugge ind for mig. Så hvad er dine 5 nærmeste? Hvad er dit purpose? Hvad er dine værdier? Hvordan aligner du alt med at sørge for, altså så hvis du har brug for at tage i byen, så er det fordi, du skal fucking fejre noget. Fordi du har brug for at hygge dig. Og det giver dig mere energi. Det tror jeg sådan, du har det. Du tager ikke i byen for at flygte, for eksempel, når du snakker om det. Det er fordi, du skal fucking fejre noget. Og det er også en måde at plugge ind på. Fordi så logger du ind i dit miljø, og du fejrer sammen med dine venner. Men der er kæmpe stor forskel på at fejre end at flygte. Så hvis alt, hvad du gør, bliver med purpose, med værdier, med en fejring, med en fremdrift, så er du unstoppable. Ja. Og så er du plugged in. Plugger du ind? Ja, altså jeg vil så sige, at jeg er blevet bedre til at styre det, vil jeg sige. Fordi jeg har haft mange år, hvor jeg har gjort lige præcis det, som jeg alle siger. Og så er det jo lidt ligesom, altså jeg tror, hvis der er nogen, der sidder og lytter med, som måske ikke er iværksætter og helt forstår det her, så svarer det jo til basically at sidde og spille computerspil, og så tror man, der er gået en time, og der er gået 5-6 timer, ikke? Præcis. Altså man forsvinder ind i sit univers, og det er ligegyldigt. Det kan også være, hvis man måske rider på hest eller et eller andet. Det har jeg aldrig gjort det i, men det er bare for at sige, jeg tror, alle kender det med, at man laver noget, hvor man virkelig, altså hvor tid og sted forsvinder, og formålet, man har et eller andet formål, hvor man går lidt i et med formålet. Og sådan er det jo meget med iværksætteri et eller andet sted, og det tror jeg også, altså det er forudsætningen for, at man lykkes. Men det er jo også en ildkraft, der har 2 sider. Fordi det, man kan jo også, altså jeg har jo selv stået på et tidspunkt, hvor at jeg sad med skrivebord, og altså mange år siden, men hvor jeg lige pludselig bare sad, altså det hele
væltede sammen for mig, og jeg sad bare og tænkte, hold kæft mand, gid jeg fik hjertetilfælde. Altså gid jeg bare vælte om på gulvet. Jeg vil ikke dø. Men den der tanke med, at der var nogen, der tog mobiltelefonen, kørte mig væk ind i sådan ind på sådan en lys stue med en tung dyne, hvor ingen, og hvis der er nogen, der forstyrrer, så kommer nogen og siger, han er syg. Og så skulle man bare ligge der. Altså ansvaret blev løftet væk. Stemmerne blev løftet væk. Mobiltelefonen, altså e-mailsene, messenger, what the fuck ever, blev taget væk. Og man bare kunne ligge og være, uden at man havde det ansvar. Ikke? Og det var på et tidspunkt, hvor jeg havde kronisk ondt i maven. Jeg havde blod i min afføring. Jeg var overvægtig. Og jeg havde det, altså det giver sig selv. Ikke super godt, hverken psykisk eller fysisk. Ikke? Og det tog mig faktisk, da jeg blev opmærksom på det, jeg gjorde noget ved det. Altså, ret hurtigt blev jeg bedre, men jeg i hvert fald 10-12 år efter, der kunne jeg stadigvæk, når jeg kom i tanke om det der kunne jeg frembringe den smerte i min mave rent psykisk. Det tog mig 2-3 spil. Jeg bare sad og snakkede om det. Sagde det bare med det samme. Det gør jeg ikke i dag, men det tog nok til 15 år at slippe af med den. Ikke? Men hvis du så skal gå tilbage til den der, hvor du sad og fik den der følelse, hvad tror du skulle have gjort, så du ikke var nået derhen? Fordi det bliver man vel også nødt til at tage med sig for sådan en oplevelse og sige, okay, en ting er, at man havnede der, men hvordan sørger man for, at man ikke havner der igen? Altså at havne der, det tror jeg, mange iværksættere vil gøre, fordi at man et eller andet sted er så dedikeret, og så, altså, jeg havde den helt fejlagtige opfattelse af, at man kunne ikke blive stresset af at lave noget, man elskede. Og det havde jeg også omkring medarbejdere. Det kender jeg. Jeg havde det også omkring medarbejdere. Jeg var en uerfaren leder. Jeg var leder for mange mennesker, og jeg havde den fejlagtige opfattelse. Jeg troede, at den måde, folk blev stresset på, det var, at de blev tvunget til noget, eller råbt af, eller truet, eller på en eller anden måde var udsat for ubehagelige ting. Og lige pludselig stod jeg med 2 medarbejdere, jeg havde brændt fuldstændig ud, altså som grøntsager, som nødt til at stoppe, altså, og jeg var helt i chok, fordi jeg havde ikke gjort noget. De var dem selv og deres egen energi og ild, ikke? Altså, pointen var lidt der, jeg skulle have passet på dem. Men pointen er jo også, at jeg skulle også passe på mig selv. Ja, man kan jo ikke passe på nogen. Og igen, hvis du ikke ved det, altså, så går man bare og tænker, altså, jeg tror måske lidt det samme, hvis man sidder og spiller et computerspil, ikke? Og spiller man i 40 timer, ikke? Altså, så bliver man sgu nok også syg. Eller hvis man spiller 18 timer om dagen, og ikke får søvn, og får dårlig kost, og dårlig, altså, du ved, altså, behandler sin krop og sin psyke dårligt. Altså, det kan godt være, det føles godt, men lige pludselig føles det ikke godt længere, og så har man måske slået et eller andet i stykker, ikke? Og jeg tror egentlig, jeg endte uden men andet, end at jeg havde problemer indtil 15 år. Altså, det kan jeg jo også få for men, men det var ikke kronisk på den måde, at det er noget, jeg brød med. Nå, men det kan jo også være, at jeg dør tidligere et eller andet, hvad ved jeg. Det kan jeg jo ikke sige, men jeg tror bare, at det er lidt en sygdom, hvis man er meget dedikeret i iværksætter, at man kører sig selv ud over grænsen. Og det, jeg gjorde bagefter, det var meget simpelt. Altså, det var jo simpelthen at prøve at lade være. Altså, noget af det første, altså, det var jo at stoppe e-mails med at komme automatisk. Det var at slukke min telefon. Det var at spise sundere. Det var at dyrke motion. Det var at gå ture ud, altså at nyde naturen. Og, altså, en masse af de der helt indlysende ting, som nok ikke kommer bag på nogen. I bund og grund er det faktisk selvomsorg. Mange af de ting, du implementerede, som man ikke havde før. Ja, jeg har også haft perioder, hvor jeg har været meget stresset, hvor jeg simpelthen bare har downloadet sådan en meditationsapp, og så har jeg simpelthen taget sådan 10-15 minutter sessions der, hvor jeg bare fuldstændig, jeg synes, det er afsindigt kedeligt. Altså, det er helt ubeskriveligt kedeligt. Altså, jeg vil hellere gå på glødende kul næsten, fordi det der med at sætte mig ned på den her måde, jeg synes, det er afskyeligt. Men fuck, det hjælper. Ligesom jeg hader at træne hver morgen. Fra det øjeblik, jeg starter, jeg står op og tænker, nu skal jeg ud på jeg har sådan en trappemaskine i morgen, så jeg skulle lige have en halv time på den, ikke? Og så noget plankeværk bagefter. Ikke? Altså, der er ikke gram i mig, der gider. Ikke det mindste. Men hvorfor gør det så? Hvad er det, der får dig til det? Fordi jeg skal. Jeg bliver nødt til det. Altså, jeg er simpelthen baseret på den gang og på den slags erfaring har sagt, okay, hvis jeg vil have en ryg, der fungerer, hvis jeg vil have en psyke, der fungerer, hvis jeg vil have en krop, der fungerer, hvis jeg vil leve til mere end jeg er 60 og alt muligt andet, så er det blevet for mig, er det simpelthen bare ligesom at tage tøj på om morgenen, eller du ved, altså drikke vand, eller hvad man nu ellers gør af helt naturlige ting, som man ikke stiller spørgsmålstegn ved, så stiller jeg ikke spørgsmålstegn. Jeg står op om morgenen, og jeg er træner, jeg har et træningsprogram, jeg har lavet det samme træningsprogram 14 år i træk, jeg laver præcis det samme. Altså mandagen laver jeg en ting, tirsdag en anden, onsdag en tredje, og så videre, så kører de der ting fuldstændig, og så købte den her skide trappemaskine, fordi jeg åbenbart skulle have noget cardio, så jeg lagde fint nok, så gør vi det.
og så har jeg ikke noget. Jeg har et Apple-ur. Der er ikke en eneste alert, der kommer igennem på den. De eneste, der kommer igennem, det er, hvis en af mine børn eller min kone ringer, så kommer den. Der er intet andet, der forstyrrer med den. Den måler bare min søvn og de der sundhedsting. Ikke? Men jeg sender ikke en sms, jeg modtager ikke en sms, jeg tager ikke opkald. Jeg laver 0 i forhold til det. Det er rent, altså, så altså, jeg prøver at skærme mig selv. Min tid for er mig fucking lyder min det tid. som om, at du har sat nogle systemer, nogle forskellige nogle barrierer op. Ja, for faktisk at passe på dig selv. Altså, jeg ejer min tid. Folk skal ikke ringe til mig og forstyrre mig. Min telefon har været på lydløs i 20 år. 20 år? Ja. Okay, så kan det godt være, lige da mine unger skulle fødes, eller et eller andet shit, eller sådan et eller andet helt vanvittigt, at jeg har sat den på lyd. Jeg er ikke engang sikker på. Folk ejer ikke mig af min tid. Det er asynkron. De kan ringe og lægge en besked. De kan sende mig en besked. Jeg kigger på, når jeg kigger på den. Ikke fordi min telefon står ikke sådan her, fordi der kommer besked. Fuck nej. Altså, du skal ikke ringe til mig. Du gør et eller andet. Og når jeg så føler, nu vil jeg gerne se, om der er nogen, der vil mig noget, så går jeg ned og kigger på min telefon. Okay, der er 2, der ringer. Hvad må det? Nej, der var en sms. Hvad må det? Og der er et par e-mails. Hvad må det? Og når jeg så er færdig med det, så lægger jeg den fra mig igen, eller tager den i lommen, og så foretager mig det, eller læser en bog, eller går en tur, eller surfer et eller andet årsfælde, eller på X, som jeg skændes med nogen, eller et eller andet, whatever jeg laver. Men det er fucking min tid, og ikke andres. Så det er jo også noget, der er kommet med erfaringen, og der er jo mange unge iværksættere, som måske, jeg kan i hvert fald, hvis jeg skal reflektere, huske, da jeg lige startede op, der troede jeg, at mit ansvar var også at servicere andre, og være der for andre. Om det var en journalist, der ringede, eller om det var en medarbejder, der skulle hentes i lufthavnen. Altså sådan nogle helt sindssyge ting, brugte jeg min tid på. Og det er jo først, når man egentlig rammer den der yderkant af, at man bliver nødt til at sætte nogle grænser for sig selv. Men det kunne jo være rart, hvis man kunne give de her tips og råd videre til nogle, en yngre generation af iværksættere, hvor de kunne tage det med fra starten af. Hvad siger du til det, Hjalte? Jamen altså, jeg kunne godt give en masse tips og råd, og det vil jeg også godt. Men jeg synes også, det er vigtigt at sige, at det er 100% en præmis. Fordi de tips og råd skal også implementeres med den, hvad skal man sige, en rigtig forståelse, synes jeg, som er det er en præmis, at du kører på en racerbane, og hvis der er bump på vejen på den racerbane, hvilket der højst sandsynligt er, medmindre du er meget heldig, eller virkelig har valgt en god racerbane, eller virkelig har sat en god ramme op for det, og du skal også lige lære at køre den her bil, og du skal lige lære de her turns at kende, og du ved ikke, hvem der lige kommer og prøver at overhale dig. Så sådan, først og fremmest tror jeg, en vigtig præmis er at forstå, at jeg vil fejle. Og ligegyldigt hvor klog jeg bliver, så kommer jeg til at fejle igen. Og en teknik kunne være at embrace de fejl, og se dem som en præmis, en nødvendighed, og faktisk også måske hylde sig selv for at turde lave de fejl. Så det er en teknik. Og vælge at sige, I love myself, but and when I fail, I love myself even more. Og jeg rejser mig igen og igen og igen. Det er en teknik, det er et princip, det er et mindset, som du kan adapte. Og det er jo så fixed mindset versus growth mindset. Det er der skrevet masser om, og McKinsey han der lavet sådan nogle flotte præsentationer omkring det. Ikke? Så det er en teknik. Fixed mindset versus growth mindset. Adapt a growth mindset. If you think like a fixed person, you're gonna have a hard time. Ja. Det lyder i hvert fald sådan. Præcis. Så det er teknik, en princip. Og så har vi jo contrast therapy, varme kulde, vi har træning, vi har søvn, vi har kost. Hvorfor er det er så vigtigt egentlig? Fordi jeg kan også huske, at jeg havde allermest travlt. Altså det sidste, jeg overhovedet kunne overskue, var at gå ned og træne. Altså fordi jeg ville bare sidde med min computer. Det kan jeg godt fortælle dig meget konkret. Ja. Du har dopamin i din hjerne. Du har en masse kemikalier i din hjerne og hormoner. Men et af de vigtigste er dopamin. Uden dopamin kan du ikke komme ud af sengen. Så når folk siger, at de er så depressive, at de er paralyzed, så er det ikke noget, man bare siger. Det er faktisk rigtigt. Du kan fysisk ikke bevæge dig uden en vis baseline dopamin. Og det her, hvor ADHD og dopamin stabilizers og alt muligt kommer ind, når vi træner, får vi en højere baseline dopamin. Hvis vi spiser rigtig meget chokolade, så spiker den, og så falder den. Og så falder den under din baseline. Så derfor skal vi balancere alle de der inputs, som chokolade og quick dopamine fixes, som også er Instagram og alt det, man nu kan finde på internettet, og
indtag i byen og på restauranter og på 7-Eleven, det skal balanceres og gøres i en eller anden grad bevidst. Så motion er måske sådan lidt sådan en regulerende, Ja, nervesystemsregulerende. motion øger din baseline dopamin. Og så gør den selvfølgelig også din krop sundere, så du ikke får rygskader og alt muligt. Så du har uendelig mange parametre. Du er et 360 holistisk menneske, om du ved det eller ej. Og du prøver at operere som et tandhjul. Så du skal have den her organiske krop til at operere som et tandhjul. Fordi du kan ikke lykkes med din virksomhed, hvis du ikke forstår, at du også er et tandhjul, der skal consistently levere hver eneste fucking dag. Og også finde ud af at være et menneske, der skal deale med dine følelser og dine eventuelle forelskelser, eller grief, eller tab, og alt muligt. Og det er jo der, hvis virksomheden går dårligt, og du mister din mor, og et eller andet sker, og nogen siger noget, og du har lavet en fejl, en lille fejl, som du lige pludselig tror er en stor fejl, og du ved, du graver dig ind i tanken, og nu kan du ikke se andet mere end tanken, der fortæller dig, at jeg er et eller andet, og der kommer 100 tanker nu, og du tror så meget på tanken, og det skaber en masse følelser, fordi tanker skaber følelser, og følelser skaber handlinger, og nu er du ikke andet end tanker, følelser, handlinger, tanker, følelser, handlinger, tanker, følelser, handlinger, og nu skal du forstå, at du kan zoome ud og give slip. Og du kan gøre noget andet. Og får man det frirum til at kunne zoome ud ved for eksempel at tage op og træne? Ja, det kan være selvterapi og træne, og det kan også bare være en performance enhancer og træne, så der er altid noget væk fra og noget hen imod. Så du har noget væk fra en dårlig baseline dopamin, men du har også noget hen imod stærkere muskler, som gør, at du har bedre selvtillid, eller kan sidde og holde din posture på en skrivestol i 10 timer uden at få en rygskade. Du ved, ja. Det er sådan, der er så mange afledte effekter. Jeg vil sige, jeg begyndte at træne, selvom jeg overhovedet ikke kunne lide at træne. Så er jeg så meget for Jylland, at jeg bookede sådan en personlig træner, og så det, der fik mig til at komme op og træne, var, at jeg tænkte, det er fandme dyrt. Jeg skal ikke lade hende der, eller lade være med at komme derop, fordi nu har jeg jo betalt for hende. Og da jeg så kom derop og trænede, en ting er, som du siger, man fik styrket, så jeg havde ikke lige så ondt i nakken. Jeg havde hele tiden ondt i nakken før. Jeg havde ikke lige så ondt i nakken. Men det faktisk også gjorde ved mig, synes jeg, det var, at det skabte det der frirum til, at jeg kom tilbage ned i min krop, fordi at når man er iværksætter, så er du bare så sindssygt meget op i hovedet, at man faktisk nærmest detacher sig selv for sin krop. Altså sådan, jeg kunne så ikke mærke, når jeg ikke nærmest, det gør du. Ja, det gør man. Jeg kunne så ikke mærke, når jeg skulle tisse, eller når jeg var sulten. Du mister mind-body connection, og du mister det, man kalder for interoceptive perception. Det er en ting. Ja. Du mister evnen til at mærke din egen krop. Det vil sige, at du ikke kan mærke dine værdier, og du kan ikke mærke dine grænser. Og lige pludselig kan du heller ikke udtrykke dine behov. Men det er jo sindssygt og så kan du ikke sige ja og nej. Men det er jo sindssygt vigtigt som iværksætter. Og psyke hænger sammen, og det er, der er no discussion. Jamen prøv at tænke på alle de mennesker, der er detached fra deres krop, eller iværksætter, der er detached, men som alligevel skal sidde og lede kæmpe store investeringsrunder, eller lede andre mennesker, eller tage store beslutninger. Det er jo faktisk lidt uansvarligt, hvis man er... Det er i hvert fald ikke produktivt. Detached. Ja. Altså, hvad siger du, Martin? Jo, det tror jeg. Det tror jeg sådan set er meget rigtigt. Altså, jeg sad bare og tænkte lidt over også, ikke? Altså, jeg tror også, at hvis man skal sådan kigge lidt rundt, ikke? Altså, det handler også meget om at finde sin egen måde at gøre tingene på, ikke? Fordi for eksempel det, du fortæller mig om personlig træner, det vil gøre, at jeg aldrig ville få trænet. Og det er bare for at sige, at altså, der er nogen, der befinder sig enormt godt med at have en personlig træner. Andre synes, det er fedt at være et fitnesscenter, fordi det er sådan noget, der er alle maskinerne, du ved, og de godt lide, der er musik og andre mennesker, og nogen at glo på, eller nogen at snakke med, og det kan være, at man mødes nogle venner. Og så er der andre som mig, for eksempel, ikke, som egentlig bare gerne vil have overstået. Ikke? Og hvis jeg først skal op i et fitnesscenter, så er der måske 20 minutters transport, og så skal jeg klæde om, og så skal jeg ind og træne, og så skal jeg i bad, og så skal jeg klæde om, og så skal jeg køre hjem, og så er seancen taget 2 timer. Ikke? Og jeg kan lave det samme derhjemme på en 30-40 minutter, eller sådan noget lignende. Altså basically, så står jeg op og står i min underbukser og en t-shirt, ikke? Og så træner jeg på gulvet, og så er det overstået, og så kan jeg klare det på 40 minutter eller et eller andet den stil, ikke? Og det motiverer mig, fordi det er et eller andet sted, jeg står op, der er ikke nogen undskyldning. Bilen kan ikke være punkteret, der kan ikke være regnvejr, det er ikke, altså der er ikke andet end mig. Så hvis jeg ikke gør det her, så er det fordi, jeg er doven svin. Og det vil irritere mig så meget simpelthen, og der har jeg selvdisciplinen til det.
Og ikke fordi jeg siger, at det er den rigtige måde at gøre tingene på. Jeg siger bare, at jeg tror, vi er alle sammen forskellige. Det er lidt det samme, ikke? Altså, der er også mange, der siger, hvad er dine rutiner? Eller sådan noget lignende, som, altså, du ved effektivitetsrutiner, ikke? Så siger jeg, det er at være skide ineffektiv. Jeg har så mange overspringshandlinger, og det var jeg flov over en gang i dag, så elsker jeg at embrace dem, fordi så slapper min hjerne af ved at sidde og skændes på X en times tid, halvanden eller sådan noget lignende. Så kommer jeg helt væk fra mit arbejde, så sidder jeg og råber og skriger, du ved, om et eller andet, du ved, jeg bliver pissesur, ikke? Eller et eller andet, hvor jeg sidder og hygger mig bare med det der, og så sidder og ævler politik, eller hvad helvede det må være. Og så kan jeg gå tilbage til mit arbejde, der er noget helt andet igen, ikke? Så jeg har ikke noget ønske om at være effektiv, fordi jeg kan ikke, altså, hvis man står og siger, at man er effektiv 10 timer om dagen, så lyver man. Altså, i hvert fald for sig selv, om ikke andet. Fordi det er der kraft. Jo, det kan godt være, du kan være det en enkelt dag eller to, men at sætte sig ned og være skide effektiv og i 10 timer, ikke? Det æder med mig ikke mange mennesker, der kan være. Langt de fleste mennesker tror så, de er det. Og det er jo lidt det samme, ikke? Altså, nu holder jeg foredrag, ikke? Og hvis jeg skal sætte mig ned og skrive et foredrag, og jeg gør det på et eller andet tidspunkt, når jeg har lavet noget andet, så sætter jeg mig ned og bruger 4-5 timer på at skrive et eller andet, ikke? Når jeg vågner næste morgen, kigger jeg på det og tænker, what the fuck, noget lort, ikke? Og så kan jeg skrive det om på et kvarter 20 minutter, fordi jeg er frisk om morgenen, ikke? Og så bliver det pissegodt, for eksempel, ikke? Så jeg tror også, det der med at finde sin rytme, er du effektiv om morgenen? Er du der om aftenen, om natten? Eller er det personlig træner? Eller er det fedt at gøre det selv? Og sådan noget. Så jeg ser egentlig mange af de råd, som både vi kommer med her, og bøger og videoer, se det som sådan en eller anden form for tag selv-bord. Lad være med at se det, one size doesn't fit all. Kig på det, et eller andet, og så prøv forskellige ting, og så sammensæt din egen menu, kan man sige, af alle de forskellige råd. Og der er ikke noget galt med overspringshandlinger. Der er ikke noget galt med en personlig træner, eller træne hjemme, eller gøre de her forskellige ting. Det handler om at få inspiration, og så sammensætte, hvad der virker bedst for dig. Ikke? Det synes jeg giver så god mening. Jeg vil sige, at der er bare nogle parametre, som jeg tror er vigtige. Ikke? Så for eksempel motion, man kan ikke rigtig komme udenom den. Hvordan man gør det, det styrer man sig selv. Eller søvn. Man kan heller ikke rigtig komme udenom, at søvn er vigtigt. Søvn er sindssygt vigtigt, ikke? Jeg synes, den er så vigtig, den her. Fordi det her med, at 1000 mennesker, 1000 veje. Ja. Og at teknikkerne eksisterer, så du skal glemme teknikkerne. Mestrene eksisterer sådan, så du skal glemme mestrene. Du er den bedste coach. Du er den bedste terapeut for dig selv. Du er den bedste facilitator for dig selv. Og det er, men du kan kun blive det ved også en gang imellem lige at stole blindt på et af Martins råd. Ja. Og så prøve det af, og så finde ud af, virker det for mig? Eller stole blindt på en anden coach, eller en anden iværksætter, eller en anden et eller andet ven. Så der er noget med at være nysgerrig og udvide horisonten, og så trække hjem igen og evaluere dataen. Præcis. Og sådan kan du blive rigtig skarp på dig selv. Og det er det egentlig handler om i sidste ende. Ja. Det er, at vi er fucking forskellige alle sammen. Men der er nogle mekanismer, og nogle principper, og nogle hormoner. Der er nogle universelle love. Der er tyngdekraft. Den kan vi ikke komme udenom. Kan vi ikke hoppe til månen? Desværre. Og milliarden kan det ikke. Du ved, den er der ikke bare lige. Men der er nogle universelle principper, vi kan forstå. Equity, leverage, output, 80-20 method. Der er noget med, at 20% af din tid giver 80% af din impact. Så der er nogle mekanismer, du kan lære at kigge på. Hvor er 20% af mine kunder, der giver 80% af økonomien? Det vil sige, at der er 20% af mine kunder, der ikke kræver særlig meget tid, som altid giver 5-stjernede reviews, og er pisse nemme, og dem vil jeg gerne bare have flere af. Så lad være med at bruge tid på nu siger Dorte, som giver dig en 1-stjernet review, selvom du faktisk måske har gjort dit bedste. Så er det bare ikke Dorte, du skal fokusere på. Fokuser på Lars, der gav dig et 5-stjernet review, og køb varen med det samme, og var pisseglad for den, og forstod det. Få flere af dem, så der er noget med også at gøre det så let som muligt for dig selv. Og hvis du skal have en personlig træner for at prime et miljø, der er nemt for dig, eller hvis du skal have en skærm derhjemme, der gør, eller der er en app, der gør, at du gør det, så er det din 80-20. Ja. Så find de der små mekanismer, der gør livet så nemt som muligt for dig selv, sådan så at når du står over for de svære problemer, du ikke kan ændre ved, så har du energien til at løse dem. Ja. Og så vil jeg bare sige, vildt godt sagt, men det jeg så vil sige til det er også, at jeg forstår, at det er et arbejde, man skal gøre inde i sig selv. Det er jeg med på. Men man kan jo også godt som iværksætter komme så langt hen, eller komme så langt ud, hvor altså fysisk ens frontale lapper, de bare er klappet sammen, og man kan slet ikke komme derhen og finde de løsninger. Så
læste jeg noget i den her rapport, som jeg faktisk synes var en af de ting, der hang allermest fast. Og det var, at 48% af danske iværksættere faktisk synes, det er mega svært at række ud efter hjælp. Fordi en ting er, at vi alle sammen kan komme til at komme derhen, hvor vi har taget for meget på vores tallerken, eller vi har kørt ud over et spor, eller et eller andet. Men hvis man så heller ikke har redskaberne, eller har kapaciteten til faktisk, eller netværket til at række ud, hvad gør man så? Eller hvordan lærer man sig selv det der med, at det faktisk måske er en styrke at kunne række ud, og ikke en svaghed? Og hvorfor er der så mange, der synes, at det er svært? Noget så banalt som at spørge om hjælp. Lige der tror jeg faktisk, jeg er den forkerte at spørge, fordi jeg har altid synes, det har været... Jeg tror faktisk, jeg har spurgt for meget om hjælp. Okay. Jeg har faktisk brugt i hvert fald 50% af mine første år som iværksætter på at spørge om hjælp. Og måske endda for meget. Så meget, jeg fik så mange gode råd, jeg ikke har tid til at implementere dem. Men også når du stod i nogle svære situationer. Okay, fordi det er tit, jeg når folk står sårbart. Jeg ud for hjælp, Ja. men det er bare sådan, jeg er. Og jeg er sådan lidt grænseløs nogle gange med at bede om hjælp, eller være sårbar. Så min læring er faktisk nogle gange ikke at bede om hjælp, og bare gøre det, jeg ved, jeg skal gøre. Så jeg ved ikke, om du har et godt... Altså, fordi jo, lige den altså, der er det er en præmis for mig. Selvfølgelig spørger jeg om hjælp. Ja. Det er no-brainer. Men det er men der er du meget anderledes. Ja, det ved jeg godt. Hvis vi tager det meget stereotype, langt de fleste iværksættere er mænd, og mænd, når de har problemer, de går ikke ud og beder om hjælp. De sætter sig ned i deres grotte og spekulerer og går ind i sig selv. Præcis. Så hvis du spørger kvinder, så vil jeg vædde på, at næsten alle kvindelige iværksættere vil sige, at de rækker ud efter hjælp. Fordi det er kvinder skide gode til. Det er mænd super dårlige til. Altså, mænd, når det går dårligt, og det er, om det er parforhold, eller om det er arbejde, eller iværksætteri, eller hvad, ser sig selv som failures, og vil gerne løse det selv. Altså, de spørger heller ikke om... Men er det noget helt strukturelt? Ja. De spørger ikke om vej, ikke? Altså, de vil, så nu er der Google Maps, men før det, så kørte man hellere rundt 1,5 time for at finde det, i stedet for at stoppe bilen og spørge. Det er bare en mandeting, ikke? Og jeg tror 80% af alle iværksættere, eller 75%, er sgu mænd, altså af forskellige årsager. Så jeg tror egentlig ikke, det er så forbandet og underligt, eller at det egentlig er sådan. Så jeg tror, hvis du spurgte kvinderne, så vil jeg vide på, ikke? Så har de en eller anden, så har de netværk og veninder og alt muligt andet, og medlemmer af kvindelige iværksætterforbund og 1000 andre ting, ikke? Som gør, at de med det samme vil række ud, ikke? Nu ved jeg godt, det er meget stereotyp sagt, men det gør mænd bare. Det du siger er egentlig bare, at vi har jo alle sammen maskuline og feminine træk, og det er et maskulint træk ikke at bede om hjælp og klare det selv. Og der er nogen, der har mere af det ene og det andet. Jeg tror, alle mennesker består af feminine og maskuline træk. Og hvis du har et maskulint træk, som ikke gavner dig i en vis situation, så skal du øge bevidstheden omkring det, og så skal du stikke det op i røven. Det gør du ved at forholde dig til virkeligheden. Så hvis du sidder der som stereotyp iværksætter mand, og ikke kan række ud efter hjælp... Skal du finde en måde, hvorpå du kan være ærlig over for dig selv. Og men det, jeg er ligeglad, hvordan det er. Det kan være, du skriver ned og kigger på det, du har skrevet, eller du snakker med en, eller du går ind i en sauna. For mig er meditationen og saunagusen, fordi det er et spejl. Jeg møder mig selv, og jeg skal ikke snakke med nogen. Vi ved faktisk, at det kan være retraumatiserende for mænd at gå til psykolog. Fordi, yes, det er der studier på, det kan være retraumatiserende at snakke for meget om dine problemer. Fordi du fodrer et narrativ. Altså rent faktisk dengang efter dengang med tårnene i USA og så videre der lavede man et studie på de brandmænd, der havde været derinde, ikke? Og dem der ikke debriefede bagefter, havde det meget bedre end dem, der debriefede. Vi ved nu, at vi skal somatisk få det ud. Vi skal råbe det, ryste, svede det, et eller andet, gøre noget andet, gå en tur, hakke noget træ. Eller... Så hvis man skal give de her mænd en ting med sig... Altid først bevæg dig, få det ud, få et nyt forhold til det, skriv det ud, ikke sid og søb dig ind i historien. Det kan mænd ikke lide. Så det er fordi, at vi har skabt en metode, som ikke er gode for alle. Og det er igen 1000 mennesker, 1000 veje, men der er meget konkret data på, at den klassiske psykologi, vi underviser i på KU, er ikke den rigtige vej. Altid. Desværre. Spændende. Og min storebror har læser og er psykologuddannet fra KU, og jeg snakker meget med ham om det her, og det er sort på hvidt. Det viser, at det ikke altid er det rigtige at gå til en statsautoriseret, uddannet et eller andet psykolog, fordi de bliver undervist i at forholde sig til historien om fortiden, og det er ikke altid det, der er løsningen. Det kan nogle gange hjælpe. Det kan være vigtigt, men det kan godt være, at du skal gøre noget andet først. Ja. Fordi først skal du have noget fremdrift eller noget accept af, hvor du står lige nu, før du kan kigge på fortiden. Fordi hvis du bare sidder og søber dig ind i et gammelt program i en Windows 2000-computer, men i virkeligheden har du faktisk bare brug for at opgradere din software og se, gud, sgu da meget smukt her.
Nej, jeg har gode venner, og du ved, mine arme fungerer stadig, og change of perspective. Ja, og environment, og være til stede i nuet, og kigge fremad. Og nogle gange er der også noget, du ikke kan sætte ord på. Overvej lige, hvad ord er. Det er 28 forskellige konsonanter og vokaler, som er skabt ved en tunge, der puster luft rundt i munden. Og så tror vi, at det skal kunne forklare hele livets problematik, og løse hele livets problematik. Men du har glemt hele kroppen, og du har glemt alt, hvad vi egentlig er i det. Så du skal have hele systemet med. Og hvordan du så gør det har jeg jo mit bud på, men jeg vil igen mene 1000 mennesker, 1000 veje. Ja, enig. Og i forlængelse af det, så viser den her rapport faktisk også, som jeg også synes er ret spændende, og især i forhold til plugin, det er, at der er rigtig mange iværksættere, der føler, at de har lav, det er et nyt ord for mig, det her, netværkskomfort. Der er faktisk, og det øger faktisk, viser det her så også risikoen for stress og mistrivsel, og faktisk også failure i sin virksomhed. Så hvordan er det, vi skaber, og det ved jeg godt, at du har et svar på, men jeg kunne godt tænke mig at høre, Martin, hvordan er det, vi så giver og skaber over for de her iværksættere, som ikke føler, de har det? Hvordan kan man skabe mere netværkskomfort i iværksætteri i Danmark? Jeg har altid anbefalet iværksættere, der starter op, og prøve at finde nogen, der minder om dem, men som ikke har samme målgruppe. Og det kan man jo gøre. Altså, der er jo tonsvis af Facebook-grupper og alt muligt andet for iværksætteri. Så hvis jeg for eksempel startede en webshop op, ligesom min søn har startet sådan en op, der sælger sådan noget nødmad, sådan noget mad, der holder i 25 år. Og hvis jeg var ham for eksempel, jamen så ville jeg gå på Facebook, Ung i Værk, eller hvad det nu hedder, og så ville jeg sige, hey, jeg hedder Mads, jeg har den her webshop og sådan noget lignende. Jeg kunne enormt godt tænke mig at spare med andre. Er der andre, der har webshops, der sælger noget andet på Sjælland, som vil være friske på, vi mødes en gang om måneden, så kan jeg være vært den ene gang, ikke? Og så laver jeg en spaghetti bolognese, og så lad os sige, at vi skal være 8-10 stykker, og så laver vi en lille agenda med den sidste måned, hvad er de 3 ting, du har lært omkring din forretning på det gode, hvad er dine 3 failures, og bla bla bla, ikke? Altså lave sådan en lille guide, ikke? Og så en gang om måneden, eller hver anden måned, eller hvad vil jeg, så besøg den næste, og så sidde og gentage det der, og så simpelthen good and bad, og fortælle, hvad der er gået skidt, og hvad der er gået godt, ikke? Og så skaber man jo et netværk af folk, der ved noget om webshops, der måske sælger, hvad vil jeg, vinger til sommerfugle, og basketballs og alt muligt andet, som har forskellige målgrupper, som man ikke er konkurrenter, men man bevæger sig på en eller anden måde i, man har haft virksomhed på år, og man arbejder inden for e-commerce, og man gør forskellige ting. Altså, så vil man jo kunne skabe et lille professionelt netværk, ikke, hvor man kan ringe til hinanden, hvis der opstår et eller andet, det der Google Ads, hvordan gør man med det, og kan du heller ikke sove om natten, eller hvad vil jeg? Altså, en referenceramme af folk, der er tilsvarende, men er dybt forskellige alligevel, ikke? Og som måske kan på en eller anden måde give en bekræftelse i, at man ikke er helt det er vi meget set i Dineo for eksempel, ikke? Vi har jo 104.000 virksomheder, der bruger os. Jeg tror, at 90% af dem, det er den eneste ansatte, det er ejeren selv. Og det er jo lidt ensomt til julefrokosten, ikke? Altså, så det vil jo også være en mulighed for at holde en julefrokost, for eksempel. Det vil også være en mulighed for at på en eller anden måde få nogle kollegaer. Altså, selvom man måske ikke sidder på kontor sammen, ikke? Jamen, så kan man jo måske mødes online hver mandag morgen eller et eller andet. Altså, få en eller anden form for fællesskab. Det kunne også være at gå ud i et eller andet kontorfællesskab og søge noget. Altså, jeg tror bare, det er vigtigt, at man får en eller anden en referenceramme af folk, der er omkring en, som man ikke føler er konkurrenter, men som man et eller andet sted kan græde ud sammen med. Man kan fejre sin sejre, man kan måske lave en lille Facebook-gruppe, hvor man skal yes, man, jeg fik lige en ny ordre, eller hvad ved jeg, så man har en eller anden form for samhørighed med nogle mennesker, som går igennem det samme. Jeg tror, det er lidt ligesom med soldater, der kommer hjem efter at have været i krig, så sidder de der og har været igennem nogle enormt voldsomme oplevelser, der både har været gode og dårlige og så videre. Og så kommer de hjem, ikke? Og så er de bare sammen med en hel masse mennesker, der ikke fatter en skid, hvad der er foregået. De kan ikke sætte sig ind i, hvordan det er at blive skudt på, eller ikke få mad, eller ligge i en muddergrøfte, eller fejre et eller andet. Altså, Rasmus Krag, en af mine bekendte, der besteg Mount Everest og uden ekstern ilt, og kom tilbage, fik en svær depression, faldt om på scenen under et foredrag, simpelthen fordi han havde brugt 10 år af sit liv på det her, og det er en sindssyg ting. Ikke bare bestige Mount Everest, men uden fucking ekstern ild. Det er jo nærmest helt umuligt, ikke? Og kommer hjem, ikke? Og så var det.
Du kan holde foredrag og fortælle om, så sidder der 100 mennesker, der ikke fatter en skid. Og det må også have været hårdt, ikke? Jo, det har sgu nok været hårdt, du ved. Find sponsor. Altså, de kan jo ikke sætte sig i dit sted. Og det er jo ikke fordi, jeg siger, at være iværksætter nødvendigvis er lige så vildt som at bestige Mount Everest uden ekstern hjælp. Nogle gange. Men nu har jeg ikke prøvet det ene, eller du ved, så jeg skal ikke kunne sige det. Men nogle gange sidder du bare der alene med alle dine oplevelser. Din familie forstår det ikke. Dine venner forstår det ikke. Der er ingen, der fatter en skid af, hvad der sker. Og du føler dig bare lidt alene i verden, ikke? Hvis du så lige har 10 gutter og gutinder, du kan ringe til, som er igennem det samme, som også har været op ad bjerget, eller hvad ved jeg, i hvert fald på vej, jamen så connecter man med folk, der godt kan forstå, at du ikke kan sove om natten, når du er bange for, at banken ringer, eller du er ked af, en eller anden kunde har taget røven på dig, eller en leverandør ikke har leveret, eller hvad helvede, det må være en million forskellige ting. Så jeg tror, man bliver simpelthen nødt til at hanke op i sig selv, også som mand, og sige, jeg har brug for et netværk, og hvis det ikke lige er der, så skab det. Altså, du vil opdage, hvis du skrev på et iværksætterforum, hey, jeg har lavet det her, kunne vildt godt tænke mig. Jeg vil ved på, at der vil ikke gå en dag, ikke? Så har du 8-10 mennesker, der siger, det vil jeg sgu også gerne være med i. Det lyder sgu da meget fedt, det lyder da hyggeligt. Og så er det bare en spaghetti bolognese, ikke? Og så lad den gå på omgang, eller mødes på en lokal café, eller hvad helvede vil jeg. Lad være med at gøre det mere besværligt, end det er. Jalle, du har jo faktisk skabt et community i Plugin. Var det, altså, eller et netværk, kan man sige, var det fordi, at du, som Martin siger, manglede et selv, og så tænkte du bare, nu gør jeg noget, eller hvad var tanken med, der er store tanker, men hvad var tanken med selve det her med at skabe community-tilgangen? Der er i hvert fald, der er mange tanker, men specifikt her får jeg lyst til at nævne en ting, som er, at biologisk set har vi den samme hjerne, som vi havde for 50.000 år siden. Og hvorfor er det vigtigt? Det er det fordi, at for ikke så lang tid siden, der levede vi i små tribes af 100-150 mennesker, og vores hjerne kan ikke rigtig kapere emotionelt mere end 100-150 mennesker. Og derfor bliver vi meget afkoblet, når vi tror, vi skal have 10.000 venner på Instagram. Men i virkeligheden kan du kun have empati for en håndfuld mennesker. Og det, du gerne vil kunne, sådan rent biologisk set, neurochemistry, det er, at du vil gerne føle, at folk forstår dig. Du vil gerne føle dig set og hørt og anerkendt og respekteret og elsket. Og hvis ikke du føler det, så føler du dig ikke tryg. Og hvis ikke du føler dig tryg, så har du glemt bunden af Maslows behovspyramide, som er mad og shelter og tryghed. En følelse af tryghed. Så du render rundt konstant og tror, der er en bjørn, der løber efter dig, og du er ved at dø. Og så tror du faktisk... Hvad hedder det? Fight or flight. Ja. Men hvis du har et community, kalder vi det nu, eller nogle venner, netværk. eller nogle forældre, eller nogle venner, eller et eller andet, som forstår dig. Problemet er bare, at dine forældre sjældent forstår iværksætteren, eller dine venner fra gymnasiet sjældent forstår, hvorfor du prioriterer, som du gør. Og måske forstår din kæreste det heller ikke. Nu er jeg så heldig at have startet virksomhed her, nu 2 gange sammen med min fantastiske kone Julie, så vi forstår hinanden. Men selv nogle gange der, kan vi også glemme at forstå hinanden. Og det kan så være noget helt andet end virksomheden. Så der er noget vigtigt i at have nogle sparringspartnere, nogle folk, vi kan relatere til. Men det er også vigtigt at vide, at her er dybden af relationen langt vigtigere end mængden af relationer. Så det er langt vigtigere at have 1 eller 2 eller 3. Jeg er jo kommet til Martin en gang imellem, og så har han blokket sin kalender, og vi har sat en halv time af, men så vil vi sidde og spise croissanter i 4 timer. Og det er fordi, der er en eller anden følelse af at kunne relatere til hinanden. Og det er også lige pludselig fedt, oplever jeg i hvert fald, at kunne hjælpe nogle andre. Og når jeg hjælper nogle andre, som jeg kan relatere til, så hjælper jeg også mig selv. Og det tror jeg, uden at putte ord i din mund, er derfor, du så har haft lyst til at sidde i mere end den halve time. Fordi det faktisk var nice. Og vi ved, at givers og takers ikke er de bedste performere, så dem, der giver rigtig meget, performer ikke bedst. Dem, der tager rigtig meget, heller ikke dem, der performer bedst. Dem, der er matchers, dem, der både giver og tager, er dem, der performer bedst. Så et community handler om at give og tage til for hinanden, uden at kalkulere, hvor meget du får fra hinanden. Så jeg skal ikke fakturere en ven 5.000 kroner i timen for iværksættercoaching, fordi det gider jeg ikke. Men jeg skal heller ikke betale for et godt råd hos Martin, fordi det gider han heller ikke. Fordi vi vil gerne hjælpe hinanden. Og det er det, et community er for mig, og det er også sådan, vi levede engang. Smeden, han kunne smede et eller andet, og så kunne jeg give en kylling for den. Og der var ikke penge imellem os. Der var et ønske om at coexiste og leve sammen. Og nu har vi en anden valuta,
end hvad vi havde dengang. Nu går vi ned og betaler for en kylling i supermarkedet, og betaler lidt for mange penge for den. Men det er sådan en helt anden ting. Så hvad er valuta egentlig? Vi glemmer, at penge... Hvad fuck er penge egentlig? Ja. Vi ved ikke, hvad det er. Det er noget, vi har fundet på, og i virkeligheden er det jo en udveksling af tid og energi og commitment og passion, som vi så har kvantificeret i en dansk krone, men måske kunne vi bruge den på en anden måde. Ja. Og det er det, et community faktisk i bund og grund er, det er at hjælpe hinanden. Og når du giver nogen penge, eller når du giver nogen et godt råd, så hjælper du dem jo faktisk med noget. Og får tilsvarende og du får et eller andet igen, så der er en eller anden exchange. Og kan vi gøre den menneskelig, kan vi gøre den fed, kan vi gøre den kærlig, kan vi gøre den respektfuld, kan vi gøre den til ikke at være en heksejagt af hinanden, og du sagde, og du gjorde, og alt muligt, så begynder du at få et community, hvor folk lige pludselig... Vil hinanden noget godt. Ja, hvor det opløses, det der, den der kamp, og det der med, at man skal have mere end hinanden og sådan noget. Hvis jeg har 5, 10, 50 iværksættervenner, nu er jeg nok våge at påstå, at jeg snart har 100 plus iværksættervenner, hvor vi vil hinanden det godt. Vi vil gerne se hinanden lykkes. Og vi kæmper ikke om at lykkes mest, fordi du kan ikke kvantificere en succes. Det er en følelse. Det handler om gavmildhed, ikke? I bund og grund, ja. Det er jo det. Altså, jeg kender ikke mange succesfulde mennesker, der ikke også er gavmilde. Præcis. Og gavmild betyder ikke økonomi. Det kan det også være. Men det er jo på tid og energi og så videre, ikke? Altså, nu er jeg ikke religiøs, og derfor tror jeg ikke overordnet på karma i den forstand, at der sidder et eller andet væsentligt sted med en eller anden stor sort bog og skriver gode gerninger og dårlige gerninger ned. Men karma for mig består egentlig i, at det du gør, får du ikke nødvendigvis matematisk tilbage, men hvis du generelt set er gavmild og flink og rar, så er der sgu en chance for, at du også får en fremstrakt hånd, hvis du selv har et problem. Så det er ikke sikkert, fordi du hjælper en gammel dame over vejen, at du arver hende en eller anden dag, eller får en led af lige præcis den specifikke handling, modtager noget som helst andet. Men hvis du generelt set holder døren og er venlig over for andre mennesker, og i det hele taget har et positivt sind over for andre, jamen så vil du også opleve, at på et tidspunkt, hvor du kan have det svært, så kunne der være en ret god chance for, at du lige præcis stod ind i en af de mange mennesker, du på en eller anden måde har rørt eller gjort noget ved, som så siger, hey, hvor der hvad, jeg kender sgu en, der kan hjælpe, eller det er jo også en stor hjælp, ikke? Bare det at connecte altså med folk, der kan hjælpe, ikke? Altså, så jeg tror, hvis man har den tilgang et eller andet sted, det kan godt være, at det, og der er så mange, der siger, ja, nu har jeg prøvet det nogle dage, jeg synes ikke, jeg ser noget. Nej, det er ikke noget, der tager et par dage, det her. Det er et spørgsmål, det er et princip. Det er et princip, du skal leve efter stille og roligt, hvor du bare siger, at dit udgangspunkt skal være, når jeg går ind i et lokale med andre mennesker, hvordan kan jeg bidrage til den her forsamling? Yes. Og bidrag kan være masser af ting. Det kan være, at du går ud og henter vand og skænker op. Det kan være, at du kommer ind og siger, hov, jeg hørte det, I snakkede om, det er en af mine venner, faktisk ekspert på bla bla, eller hov, den viden sidder jeg faktisk inde med, eller hvad det nu må være. Mindsetet er bare, hvordan kan jeg bidrage i den forsamling, om det er online eller offline eller hvad. Og har du det mindset et eller andet sted, jamen så vil du opleve, at det af netværk bliver meget, meget nemt. Og du vil opleve, at du med tiden stille og roligt, altså bare sådan jeg kan huske et af de sjoveste eksempler, ikke? Jeg havde en eller anden, tog en praktikant på et eller andet tidspunkt, hvor jeg egentlig ikke gad, men tænkte, fuck det, så gør jeg det, ikke? Og han var der så i en uge, og prøvede at gøre hans hverdag god og sådan noget, ikke? Og så igen sådan 10 år efter, eller sådan noget lignende, ikke? Så får jeg sådan et ekstremt lukrativt foredragsjob, eller sådan noget lignende, ikke? Og så kan du huske mig, ikke? Nej, det kunne jeg egentlig ikke. Jeg var praktikant, ikke? Var det dig? Ikke? Altså, og det er igen ikke, det er sådan 10-15 år senere, ikke? Og det var ikke fordi, det var noget, der forandrede mit liv på den måde, men jeg synes, det er en meget smuk ting et eller andet sted, ikke? At han kunne have hyret alle mulige andre til alle mulige ting, ikke? Men nu sidder han bare et sted, hvor han ikke er en lille praktikant. Nu sidder han faktisk et sted, hvor der er nogle penge bag og noget andet. Og det kunne være en stor ordre, og det kunne være alle mulige forskellige ting, ikke? Og det viser bare, hvor diffus tingene kan være, og hvor lang tid der kan gå, før du får noget igen, og det kunne have været aldrig. Ikke? Altså, så det er en indstilling til livet. Og jeg tror, som min kone nogle gange siger, Martin, du er fucking naiv nogle gange. Jeg siger, jamen, har det ikke bragt mig langt? Altså, og jeg er enig, jeg får taget røven med jævne mellemrum. Jeg bliver skuffet med jævne mellemrum, altså over andre menneskers handlinger, og der udnytter mig, eller ja, på en eller anden måde, i hvert fald, måske ikke ved mig med mit bedste, ikke? Men som jeg også bare siger, jeg vil meget hellere have de skuffelser i ny og næ, hvor jeg bliver snydt eller forbigået, end jeg vil rende rundt og være en lille forknyttet person, der er bange for at møde andre mennesker, bange for, at jeg ikke får det igen, jeg giver, eller et eller andet. Fordi det har altså bragt mig til, hvor jeg er i dag, så det har jeg faktisk tænkt mig at blive ved med. Og så må jeg fucking leve med, at jeg får lidt tæsk en gang imellem. So be it.
Det synes jeg er fucking godt. nice sagt, det der. Mega nice sagt. Og jeg bliver også nødt til at sige, som vi jo kunne blive ved med at snakke om det her i 2 timer. At, Men må jeg lige sige en sidste ting? Det må du gerne hjælpe. Fordi hvorfor er det, jeg altid har turde bede om hjælp? Ja. Det er fordi, jeg altid gerne har vil hjælpe andre. Så hvis du har svært ved at bede om hjælp, så fucking gå ud og hjælp nogen. Fordi lige pludselig finder du faktisk ud af, at det er ret nice at hjælpe folk. Og derfor, når jeg spørger Martin om hjælp, så giver jeg jo faktisk ham en gave. Nu får han lov til at hjælpe mig. Ja. Så kan du selv sige ja eller nej, det er sgu ikke tid til lige nu. Fair nok. Så du skal også være okay med at få et nej. Men så spørg 10 mennesker om hjælp. Så er i hvert fald en af dem, der siger ja. God pointe i, ja, hvis at du er bange for at bede om hjælp, så gå ud og hjælp nogle andre. Fordi så finder du ud af, hvor fucking nice det er at hjælpe. Så hvis vi skal slå en lille sløjfe på den, så er det jo også, at det her med det usynlige ansvar, det mentale ansvar, behøver jo ikke være noget, man skal gå rundt med alene. Det synes jeg er blevet meget tydeligt i den her snak. Det er vigtigt, man ikke skal. Det er faktisk rigtig vigtigt, at man ikke går med det alene. Og hvis man så har svært ved at række ud, så skal man gå ud og hjælpe nogle andre. Man skal se det som et mindset, at det bare er en måde, man skal leve på. Det handler ikke om, at nu... Når man hjælper andre, får man også mere styrke. Altså, det er jo lidt det samme. Hvis du er ude at løbe, og du løber med nogen, og du ikke er særlig god til at løbe, og der er en, der løber dårligere end dig. Hvis du så koncentrerer dig om den person, der løber dårligt, og siger, hey, kom med, og sådan, så glemmer du fuldstændig din egen. Og så kan du løbe hurtigere og længere, fordi du sidder og koncentrerer dig om at hjælpe en anden. Ja. Og det er fysisk, men det vil du også se psykisk. Hvis du går ud og hjælper andre mennesker, så vil du på en eller anden måde frembringe et overskud af energi i dig selv, som gør, at du faktisk kan klare mere. Men det er så rigtigt. Og det er faktisk det, altså plugin startede med, at jeg fik en slags depression, og så fik jeg det bedre at hjælpe andre ud af deres shit og rette fokus væk fra mig selv. Og så blev det 6-7-8 år senere til det, vi har nu. Og det er jo blevet til noget smukt og stort i dag. Så Hjalte, Martin, tusind tak, fordi I vil tale med os her i Sund Kapital. Og hvis man vil lytte til meget mere omkring mental sundhed, så skal man lytte til de første afsnit, vi har optaget. Mit navn er Kat, og tusind tak, fordi I lyttede med. Tak fordi du lyttede med. Hvis noget af dagens afsnit ramte dig, så del endelig episoden med en anden iværksætter. En, der også har brug for at høre, at det ikke handler om at skrue ned for sine drømme, men om at kunne holde til den. Du finder et link i beskrivelsen, hvor du kan downloade rapporten og skrive dig op, og så er du den første, der hører om nye initiativer i Sund Kapital. For Sund Kapital starter indefra.